er det aldrig for sent at begynde at træne. Det er i hvert fald bedre sent end aldrig. Men, og det er et ret stort men, det er en sandhed med modifikationer. Forskning har vist, at der er noget, der tyder på, at der er et vindue, der lukker, og kommer du ikke i gang inden, er du sat voldsomt tilbage og vil opleve et meget markant og drastisk tab af styrke, når du bliver ældre. Hvornår lukker det så, og hvilken træning skal jeg vælge? Svaret er, det kommer an på, hvad er formålet. Hvis formålet er longevity, det vil sige at sikre, at den levetid, du har tilbage, ikke bare er lang, men også har livskvalitet, det vil sige fuld funktionel kapacitet, sundhed og styrke, fravær af demens og sygdom, så er svaret meget enkelt. Det er styrketræning, altså belastningstræning. Med alderen så begynder muskeltabet allerede fra 30-årsalderen, og i perioden 30-50 tabes i gennemsnit 10% af muskelmassen. Og fra 50 til 80 accelererer det, og man taber i gennemsnit 30%. Det går altså eksponentielt stærkere. Der er en direkte sammenhæng mellem tab af muskelmasse og tab af funktionel kapacitet, knogleskørhed, demens og svækket immunforsvar. Kondition, det er godt og vigtigt, men hvis du falder ned ad trappen, er det ikke din kondition, der redder dig, men din muskelmasse. Og hvis du nu er blevet 65 plus og falder og brækker dit skinben eller din hofte, så er der en 15-30% risiko for, at du er død inden for 12 måneder. Og selv ud af de 70-85%, der ikke dør, vil 50% af dem opleve et permanent funktionstab. Så den inaktivitet, den sender altså lynhurtigt kroppen på en virkelig usund kurs. På bare 2 uger, så kan kroppen tabe mere end 1 kilo muskler, og det kan danne mere fedt i blodet omkring dine organer. Og hvad er det så for et vindue, der lukker? Der sidder nogle nerveceller i rygmarven, som man skal holde levende ved træning. Og hvis de forgår, så bidrager det kraftigt til tab af muskelstyrke, når man bliver ældre. Et studie fra Københavns Universitet har vist, at hvis man starter med at træne for sent i livet, så kan man ikke længere forhindre de her nerveceller i at forgå. Og der vil altså være et tidspunkt, hvor de ikke længere står til at redde, hvis man vil have det, som man kalder for en optimal aldring. Hvornår er det så? Ja, tabet er med sikkerhed startet, når man når 60-årsalderen. Så et godt bud vil være, at man skal starte, inden man bliver 50. En ting er sikkert, sætter du ikke tid af til træning nu, så må du sætte tid af til sygdom senere.